Jeg har brug for vejledning. Jeg har brug for vejledning. Fordi kørselsvejledningen er tvetydig, bruger jeg mit pålidelige kort. Fordi kørselsvejledningen er tvetydig, bruger jeg mit pålidelige kort. Med et tvetydigt plot kunne ingen forstå filmens forudsætning. Med et tvetydigt plot kunne ingen forstå filmens forudsætning. Det tyder på, at jeg ikke har de fysiske forudsætninger for at løbe 42 km. Det tyder på, at jeg ikke har de fysiske forudsætninger for at løbe 42 km. Jeg kan tyde ældgamle sprog. Jeg kan tyde ældgamle sprog. Mumifikation var en ældgammel egyptisk skik. Mumifikation var en ældgammel egyptisk skik. Det er en vanvittig skik. Det er en vanvittig skik. Jeg havde aldrig haft det så vanvittigt vidunderligt. Jeg havde aldrig haft det så vanvittigt vidunderligt. Det er pragtfuldt, fuldstændigt vidunderligt. Det er pragtfuldt, fuldstændigt vidunderligt. Påfugle har så pragtfulde fjerprydelser, at de har svært ved at flyve. Påfugle har så pragtfulde fjerprydelser, at de har svært ved at flyve.